Det er så her, vi bor. Ja. Fordi jeg kan lige få kameramanden til at dreje lidt rundt. Prøv lige at dreje lidt rundt. Kameramand, kan du ikke? Ja. Det er så her, vi spiser. Ja. Og det er så vores autocamper. Det er vores autocamper, og så herovre, det er en hel masse andre ting. Så det er så Altså, det er campingpladsen. Ja. Og hernede. Det sting. Den her gang. Det sting, der ligger dernede. Og dernede, der er noget andet. Og der er nu vil vi så vise rundt herinde. Må lige skifte, der ikke så koldt herinde. Ja, nå. Vi vil starte her i vores køkken. Nej, det er ikke køkken. Det er, når det bliver rigtig koldt, spiser vi herinde. Så er der fjernsyn her. Så mig til Tobias hele tiden slår hovedet op i. Ja. Det er faktisk umuligt at undgå at slå hovedet op i ting. Nå, og her er styreting. Og der er skabe og sådan noget. Og herinde er badeværelset. Og vi ser vores smarte bruser. Eller må vi det? I skal. Ja. I skal kigge. I er tvunget til det. Og det er vi også. Vi er også tvunget til det. Den er ikke smart. Ej, det er bare sejt. Og her er vores værelse. Her sover jeg. Og her sover jeg. Vi har Playstation. Så har vi fjernsyn. Nå. Men det der hun sover, og det er tøjskab og sådan noget. Playstation. Tøjskab. Og vi troede, vi vidste godt, det der var tøjskab, men vi troede, det her var slikskab i starten. Jo. Og på så her, du skal se smart. Jeg kan lige åbne gulvet. Doing. Jeg prøver lige at slukke for den her. Her ligger alle mine lektier og ting. Der skulle bruge sådan helt rulle. Det glemmer vi. Vi har det er opvaskestedet. Ja, og det der var så toilettet. Det var faktisk dametoilettet. Ja. Hvor blev I af? Her. Det er sådan nogle spjættemaskiner. Ja. Og træningsmaskiner. Jeg er ikke så stærk alligevel. Et år senere. Jeg er ikke vildt stærk, men jeg kan mere. Vent, mere er jo stærk. Har I været ude at svømme? Ja, det var ishammer koldt. Hvorhen? Det var vinterbadning. Hvorhen? Det er lige derhen. Kom, nu skal vi lige vise jer det. Vi vil simpelthen døfte vores der i vinterbadningspool, og det er bare koldt, fordi det er vinterbadning. Det er faktisk koldere end det nede i skolen. Og der var ishandlinger, og det var midt om januar. Nu er vi helt henne i den 25. maj nu. I dag. Og jeg står allerede herinde. Det er frisk varmt. Og det er koldt. Vi vil bare sige mange tak. På en måde, ja. Men vi er rigtig glade for at kunne vise rundt på vores campingplads, og den ligger i Prag. Vi glæder os til at komme tilbage til skolen og se jer igen. Vel?